Grænerne, de er videre. i Island de skal bruge et resultat for at, for at komme videre her ved, ved slutrunden. Og Grænerne, de har jo set umiddeligt skarpe ud. Og spørgsmålet er, om de, ikke, om de er for skarpe selv, måske med, et par, med par reserver på banen hos Island? Jeg er ikke i tvivl om, at altså, jeg synes, at har været fuldstændig outstanding. Det er et af de bedste hold, vi har set ved den her slutrunde. Men når det så er så sagt, så har de videre. De sparer otte spillere, eller noget i den stil. Det er klart, at deres bedste, Modric og så videre, kommer ikke til at spille mod Island. Så jeg tror faktisk på, at de her vikinger, de render rundt derude, og så smadrer igennem, og så vinder 1-0. Og, øh, og det, det, kan, det kan komme til at stresse en lille smule, men, men, øh, men jeg ja, ja, og specielt Argentina... Øh, ja, for så selv, selv et smalt nederlag gør jo, at de stadig tager førstepladsen. Selvfølgelig, og, og, og det er et eller andet sted, så, så ja, jeg, jeg, jeg tror, Island, jeg tror Island gør det. Altså, de, de har den power, der skal til. Ja, heller også til Island, for de har jo klart mest motivation, og nogle gange, så ser man det. Det, det daler noget i niveau med... med hold som Specielt er noget det er speciel for alvor altså. ja, der skal helst være noget på. Ja. Så, så, jeg hælder også til Island. Jeg spiller det spil, der hedder Island med to mål eller mindre. Fordi de kommer de først foran, så skal der bare lukkes ned. Så skal vi ikke ud og risikere noget som helst. Så Island med to mål eller færre, det giver odds 3,75. Det er jo det samme odds, du får, hvis du spiller den til at vinde med et overskydende mål, altså handicap krydset. Jeg har jo så et mål mere med. Det er jo det, så godt tag. Det er, godt, det er jeg godt set. Jamen, jeg havde noteret mig, at de mødtes jo i kvallen. Det var jo lidt, lidt pudsigt, at man er i samme kvalgruppe og så mødes i, vm slutrunden også. Der blev det 1-0 til hjemmeholdet, eller til Island, og 2-0 til Kroatien, altså de man vandt hjemme. De har scoret et mål i Island. Kroatien har ikke lukket mål ind, så jeg troede, det er trods det er Mm. Så, men for, at stedet for at tage det at lave målspil, som også er langt nede i odds. Begge er også score nej. Jeg tror, vi får i dem på tavlen, så det er. Så var 1-0 sejr til, ja, Island, tak. til Island. Så er, der fuld hus. hus, her i, her i panelet. Og så uh, burde det også være nok for islændingen til at komme, til at komme eller så er det nok for dem for, for at komme videre. Island altså mod Kroatien. Ja, det, det afhænger så af Nigeria. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så kan Nigeria så gå ind og, og, og drille der. Det, der skal være en så stor lomregner siddende der i løbet af, i løbet af eftermiddagen. Og så husk selvfølgelig jackpot-puljen for alle, der spiller minimum 50 kroner på en af VM-kampene.